Vi skal finde højden på et stakit. Vi står 3,60 meter fra stakittet og skal måle vinklen. Vi står 3,60 meter fra stakittet, og vi ved, vi skal lade det om til centimeter, så det er altså 360 centimeter. Og vi ved, at derfra hvor vi står, der er graden, den er 17 grader. Vi ved, at det er en retvinklet trekant, så derfor skal punkt B være 90 grader. Vi sætter et skæringspunkt der, hvor linjerne mødes. Og så finder vi ud af, at vinkel C er. Og som I kan se, er den 73 grader. Vi måler nu længderne, og som sagt i starten, så er vi 3,6 meter væk fra stakittet. Og nu har vi så fundet højden af stakittet, og det er 1,1 meter. Det næste vi vil finde ud af er, hvor høj en af containerne er. Og vi ved, at vi er 4,10 meter væk fra containeren, og vi laver det igen om til centimeter, som så er 410. Vi ved, at derfra, hvor vi står, der er den vinklen 31,37 grader. Og igen ved vi, at det er en retvinklet trekant, vi måler, så E skal være 90 grader. Det næste vi gør, det er at sætte et skæringspunkt, hvor linjen mødes, for at finde ud af, hvad vinkel F er. Vi ved nu, at vinkel F er 58,63 grader. Vi vil nu måle alle vinklerne, og så finde ud af, hvor høj den er i den retvinklede trekant. Vi ved nu, at højden af containeren den er 249,97 cm, hvilket vil svare til, at den i meter er 2,4.